Jeg læser fra fortællingen Lupus, og jeg læser fra starten. Det var Tanjas største ønske at få et barn, og hun prøvede at lave et med Søren. Det lyder som om, det skal være ler, tænkte hun smilende, men det skal være blod, hjerte og sjæl. Mange på vejen havde allerede flere børn, men hos Søren og Tanja trak det ud. Hun så naboerne gå frem og tilbage med deres barnevogne. Hvorfor kører alle danskere og deres børn rundt i kister? grinte en polsk konværker, som var ved at hjælpe en af naboerne med taget. Shut up, mumlede hun, så ned i fliserne og gik hen mod sin hoveddør. Søren ville også gerne have et barn og arbejdet med på Tanjas idé, men egentlig var han mest til hunde. Han var enebarn og havde altid haft sådan en hjemme. Den betød alt for mig, den var min eneste ven. Vi legede altid sammen. Mine forældre var sådan nogle og De arbejdede altid. Da Søren og Tanja boede i København, lå han med en kikkert og så ned på de hunde, der gik rundt i gaderne. Han havde været medlem af Dansk Kændelklub og Dansk Pattedyrforening i alt den tid, hun havde kendt ham. <tryk> Tanja var sådan set interesseret i hunde, men følte sig altid så dum til møderne. Medlemmerne snakkede om raser, udseende og adfærd. De snakkede om forskellige pattedyrs familieforhold. Hjemme faldt hun i søvn, hvis hun læste en af hans bøger på natbordet. Tanja lod som om, hun interesserede sig for hunde, for hun ville gerne være sammen med Søren. Hun elskede ham for hans lidenskab, for hvor havde de dog haft mange gode stunder sammen. Han elskede hende for hjemligheden og det, at hun var god til at føre drømme ud i livet. Før de var flyttet herud og sommetider havde været på ferie i udlandet, var de fløjet hen over det hvide kvarter. Søen og mosen lignede oppefra et sort hul, omringet af lysende ringveje og villager. De havde set ned og været enige om, at det måtte være et godt område at bo i, fordi der var steder at gå tur. Med hund, sagde Søren, der er masser at snuse til. Med barnevogn, sagde Tanja, luften er ren og frisk. Søren kunne have anskaffet sig en hund allerede, da de var flyttet ind i huset. Men jeg kan ikke bestemme mig, sagde han stadigvæk. Det er jo et vigtigt valg. En hund skal passe til omgivelserne og os. Den skal i hvert fald være relativt stor. Det var min barndomshund også. Vi var lige høje. I begyndelsen af den anden vinter i det hvide kvarter fandt Søren og Tanja på, at de gerne ville lære nogle af naboerne at kende. Det var som om deres gamle venner fra byen, især om vinteren, tænkte, at der var lige lovligt langt at køre. Valget faldt på bagbordene Ellen og Claus. Må de havde lyst til et glas vin en aften? Hvad med tidligt på aften, sagde Ellen, eller hvad med om eftermiddagen? Vi laver noget aftensmad, prøvede Tania. I er ikke vegetar eller noget? Nej, nej, Ellen rystede på hovedet. Børnene skal her have kød. Kan det ikke blive først på aften, ellers bliver det helt umuligt. De havde godt hørt, at Ellen og Claus havde børn, men vidste ikke, at der var fem. Ellen og Claus medbragte spil, legetøj og en dvd. Ellen afviste rødvin til maden, og Tanja kiggede på hendes mave. Ellen studerede ved også Tanja's og klappede hende på skulderen, inden hun og Claus ryddede op og gik hjem. Havelampen tændte fint, da de gik ud af indkørslen.